Coco. Godmorgen. Woo! Jeg blev rigtig grim i dag. Jeg gad ikke lige gøre noget af mig selv, vel? Ej, jeg gør meget ud af mig selv i dag, så det kan jeg sikkert også. Ja, nej. men i dag, der er det første anden, nej. Første advent, altså prøv lige Det vågen hedder op. første advent, ikke også? Det hedder ikke anden advent, fordi det er måned. Første advent! Det er første Første advent. advent i måneden! Første advent i december måned, og det vil sige, at der er en konkurrence. En adventskonkurrence, som der kommer hver advent. Fordi Eller vi ved ikke vi har helt, om det tænkt, bliver hver advent. det bliver forvirrende, vi ved det ikke rigtigt, men der Sådan kommer op en masse cirka, ikke? konkurrencer her i julen, fordi vi gerne vil give jer gaver. Fordi vi er... Det, julen handler om at give og ikke om at modtage, så det har mig og Ben. I hvert fald. Ja. Yeah. Vi har i hvert fald sørget for, at vi kommer til at give mere, end vi kommer til at modtage. Det er rigtigt. Så i hvert fald, men det, som vi kommer til at kunne vinde, og konkurrencen, den kører helt til på onsdag. Vi er selvfølgelig nødt til at afskære lidt, hvor lang tid de kommer til at vare. Det, I kan vinde, det er først og fremmest en musemåtte. Surprise! Ej, okay. Men så kan I også vinde noget andet. Noget, som vi har fået sponsoreret af MaxScree.com. Det er simpelthen en nøglering, som I kan se oppe. Der kommer til at være links, eller ikke links, billeder nej, af begge. Der er et billede nede i hjørnet. Nede nej, i hver op i lille hjørnet, hjørne. Op i hjørnet, op i hjørnet. Op i hjørnet. Nu står der sikkert bare for skiltet. Jo, så nede i hjørnet. Nede i hjørnet. Der er der et lille billede af hver lille dims, ikke? Og der er så to, der kan vinde de her. Eller er det en? Men en vinder en musbold, en anden vinder en nøglering. Så I skal simpelthen skrive i kommentarerne, musemåtte eller nøglering. Nej. Jo, de skal. Stop med at være irriterende. Okay. Hvad gør vi så, når vi skal finde vinderen? Så bruger vi Robins program, og så sørger vi for, at der er en, der har skrevet musemåtte, og en, der har skrevet nøglering. Der er ikke to, der kan vinde begge dele. Okay, vi finder ud af et eller andet. Ja, men i hvert fald. Det var det. Vi ses. Når der kommer julekalender. Yeah! Jeg synes stadig, jeg ser godt ud i dag. Ja. Okay. Du skal sige min afslutningsreplik. Coco, come on. Nej, og så skal du sige... skal du ikke også sige farvel, Sophie? Sige farvel, Sophie. Hej! Siger jeg ikke farvel? Farvel alle sammen. Flav. Hey, hvad siger du så? Jeg glemte. Hej, hej, folks. Hej, hej, folks. Ikke for noget.